Yes, I can. Yes. No. Yes. See you. Yes. No. Yes. See you. Hej. Hey. Ah, det var for et eller andet kvindeblad, der ville tage nøgenbilleder af mig. Ja, altså, det var meningen, det skulle stilles op sådan, så politiet og hvad hedder det, var efter mig. Og så skulle jeg recitere nogle digte og noget, og så skulle jeg sådan stå med en digtsamling som en kniv. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det, altså nøgenbilleder og så og så og så digte og sådan, men nu var det jo på engelsk, men der blev der også talt en del om penge, og jeg interesserer mig ikke synderligt for penge, men det er klart, at det selvfølgelig er interessant, hvad hedder det, fordi ja, altså udover flybilletten og hotel og privatchauffør og hvad der ellers følger med, så kunne jeg da godt bruge lidt. Men altså, scenen er som sat, at politiet er efter mig, og jeg løber nøgen rundt med den her digtsamling og reciterer digte. Ja, de ville skyde. Hvad ville de skyde? En 12-15 billeder, som bare kommer som en serie. Ja. Men jeg takkede ja til det, for hvad hedder det? Det skal de da heller ikke snydes for.